Så fik vi testet den her sko af fra Energy Plus. Det er A-top-modellen, som fås inde på Fri Bike Shop til 7,99. Det er også derfor, jeg har fået den. Jeg fik den gratis af Fri Bike til at teste den af og lige give et godt review på den. Den betegnes til at være til landevejscykling og til spinning. Jeg har brugt den på min landevejscykel, jeg har brugt den på min tricykel, og jeg har brugt den på min home trainer. Når man får den her sko her, så bliver den tilsendt i en normal papkasse. Der er ikke så meget at sige der. Den er pakket fint ind. Der er slet ikke noget brugt der. Selve skoen har en velcro-stop. Så har den en drejespand her, hvor man spænder den ved at dreje den fremad, og løsner den ved at dreje den tilbage. Yes. Fin lille hæl, og så har den de tre skruesystemer her til at spænde pedalen fast. Yes. Det skal lige siges, at når man bestiller den her sko her, så er der ikke nogen størrelsesguide, og den fås kun i hele størrelser. Det vil sige, at den kun fås i for eksempel 43, 44, 45 osv. Så hvis du er noget af en halv, ligesom jeg er, 44,5, så vil jeg anbefale, at du lige går en op til den hele størrelse, så for eksempel til 45 i mit tilfælde. Så hvis du bruger 39,5, vil jeg anbefale, at du bestiller en 40. Yes. Selve monteringen af den her, det var forholdsvis let, det tog lige et par minutter, og så er den egentlig klar til brug. Det er sådan set det. Og de her, de kommer jo med pedalen, så det skal du slet ikke tænke på, så det er derfor, den ikke er med i kassen. Yes. Jeg har som sagt brugt den på min home trainer, og der fungerer den rigtig godt. Det er en ganske almindelig fin sko til indendørs cykling. Jeg vil dog sige, hvis du kun kigger efter en spinningcykel, så er det her måske lige lidt overkill. Da trods alt de er 800 kroner til at køre indendørs. Men den fungerer fint til det, så hvis du også cykler andet, så er det ganske fint. På tricyklen, der har den en lille ulempe, da den ikke har en lille strop her til at spænde fast med en elastik, som gør for eksempel, at du kan lave en flying mount. Dismount, det kan du fint lave med den her, på grund af, det jo fungerer jo ligesom en hvilken som helst anden cykelsko. Det er jo ud af skoen, op og stå, og så hoppe af, når du er klar til ved dismount-linjen. Aerodynamikken i den her er jo sindssygt godt, så den egner sig fint til landevejscykling og til tricykling. Den er også virkelig glat, som også gør, at vinden den bare flyver hen over den. Og så er den rimelig badass at kigge på. Helt sort. Lige de hvide striber her om bagpå. Virkelig, virkelig, virkelig pæn sko. Rigtig dejlig behagelig også her på. Jeg bruger normalt en sål i mine cykelsko, men det er så på grund af, at jeg er fladfodet. Men den her, den fungerer rent faktisk okay til de korte ture, men lige snart jeg skal over på 50 km plus, så bruger jeg så selvfølgelig min normale sål dertil. Ellers en rigtig, rigtig, rigtig god sko den her. Den er meget let. Jeg kan ikke lige huske på stående fod, hvor let den er, men det står lige heroppe i hvert fald. Den er ikke i carbon, selvom det er en A-top model det her. Det vil sige, at den også er lidt til den bløde side, i forhold til at være en premium model det her. Stadig meget stiv, rigtig god kraftoverførelse i den, det er slet ikke det, ikke tage fejl der. Men i forhold til en, hvad de selv kalder en premium sko, så havde jeg lige forventet, at den ville være lidt mere stiv i den. Stadig en god sko, aerodynamisk, brug at kigge på. Samlet ved, lad os sige, ud af 5 stjerner, så vil jeg give den 4 ud af 5. Og det er alene på grund af, at den ikke har den der ekstra stivhed i sig. Der er fin ventilation i den. Den er meget behagelig at på, og som sagt, den ser rigtig godt ud, og den er aerodynamisk. Så derfor skal den selvfølgelig også have de point, den nu fortjener. Så 4 ud af 5 vil jeg anbefale den. Det vil jeg i hvert fald. Rigtig, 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 rigtig god cykelsko til prisen. Så det er i hvert fald en, jeg vil beholde, og en, jeg vil bruge rigtig, rigtig, rigtig meget af det her. Yes. Jamen, tak skal jeg have.